på Nørgaard, der vejer vi alt grovfoder på en brovægt, så vi ved, hvor stor vores udbytte er på mark, og vi ved, hvor stor svind vi har fra silo til foderbord. Når vi kører stærkt, så hele tiden sørge for at få det fyldt op ud fra silomuren og så ind, så man nærmest kører i en badekar. For man ikke fyldt op ud fra kanten, så kan man ikke trykke det ordentligt. Og hvis ikke det bliver trykket ordentligt helt fra starten af, så risikerer man, at man synker ned derude, så man også kører i plastik. For der skal ikke laves en markstak inde i en plansil, der skal det jo gerne gå udefra og så ind. For inde midt på, der skal det nok blive fyldt. Nu kan jeg prøve at tage en lille skovfuld op her, for det fylder hurtigt inde midt på. Der skal man skal ikke være bange for, at man ikke får det fyldt inde midt på. Så altid fylde den ud fra kanten. Nu kan man se, at man kører en del skrå her indad mod stak. Og det er sådan, jeg mener, at det skal gøres. Så prøver vi at sørge for at lægge det ud i tynde lag og trække det jævnt, så det ikke humper, når man skal køre og trykke til i det. Så hele tiden sørge for at få det trykket ud fra kanten også. For inde midt på, der kører man også meget, når man kører op og ned, og når vi har en traktor i stak også, så er han også for at trykke derinde. Så største del af tiden, der kører jeg egentlig at trykke ud ved kanten, så vi er sikre på, at det er trykket godt til derude. Og får man ikke trykket til ude ved kant fra start af, så får man problemer, for den bliver ved med at synke derude, hvis ikke at det er trykket til fra bunden. Vi lægger gerne læs nede der, hvor jeg er kommet til, sådan at det er mig, der bestemmer, hvor meget jeg har i skoven, så jeg kan få fyldt op ude i den side, sådan at det er ligesom, hvad side jeg kører i. Og også specielt sådan over som i år nu, når der lige er lidt smadret på hjul og sådan noget ude fra mark af, så er det ingen fordel at få dem op i. Så de bakker kun lige hen til den kant, at jeg er kommet til. Fordi jeg så kan jeg lidt nemmere styre, hvor meget jeg lægger ud mod kanten, i stedet for at det ligger inde midt fra. Det er også en traktor i stak for at hjælpe med at trykke det til, ja, så vi er sikre på, at det er ordentligt trykket til.